føler, at min kunst og mit liv, det er det samme. Selvfølgelig skruer jeg meget op for nogle ting nogle gange, når jeg laver kunst. Men der bliver også skruet rigtig meget op for nogle andre ting i mit privatliv, i forhold til, hvad der rører sig i verden, og hvordan, hvad for nogle politiske situationer for eksempel, der eksisterer, og hvad der sker som lige nu, alle mulige steder. Altså, verden er jo i opbrud på grund af en hel masse ting, som i min optik har meget med kolonihistorien at gøre, og det koloniale system, som er styrende og bærende for vores verden. Altså, jeg bruger min egen erfaring i verden, og et personligt udgangspunkt, men jeg forsøger ligesom at gøre en personlig erfaring til en global, et globalt spørgsmål og en global kontekst. Min baggrund som dansk-karibisk, en far fra Trinidad and Tobago og en mor fra Danmark, med en opvækst i Danmark, og hvad det ligesom har betydet for mig og min opfattelse af at være i verden, så har jeg ligesom fået et, hvad kan man sige, politisk lag ind over, som handler om kolonihistorien og hvad den har af betydning for i dag og for at have en brun krop i en vestlig og primært hvid verden. I really wanted you to see this place, Place de la République, because it's such an important place for protesters, for meeting, and it's really a way to speak out about what matters to us. Yeah, it's really like powerful to be here because you can really feel the people. You can feel that the people take over. This is the people's place. Remercier chacun et chacune d'entre vous pour la présence. On sait tous ce qui se passe actuellement en Kanaky et la politique coloniale de l'État français en ce moment en Kanaky. Donc, I thought that it would be interesting to talk also with the history of French colonial past and remains of today. A fight that we have and that we need to speak out about. Thanks for taking me here because, I mean, if, of course it speaks directly to what my practice is revolving around. And I heard about the Kanaky fight struggle that is going on. I saw something on the news this morning, how everything is just like big riot going on there and there's a lot of things that are burning down, you know, the natives, they are really protesting. And they want to be, as I have understood, liberated from France and from the colonizer. So it speaks directly to, you know, everything that we're talking about and what we're dealing with. So it's really interesting. And also like my piece, Coil, Senses Ways of Knowing, where we have all these mobile phones, cell phones, with all the riots and the burning and all of that. Sometimes it's like peaceful like this, and sometimes it's really, really violent. Sometimes you need to, I guess, people need to make themselves heard. Jeg er ikke sådan en person, der stiller mig op og råber mit budskab, altså som aktivist på gaden. Det kan jeg godt, hvis det er et kunstværk, men jeg gør det ikke som en aktivist. Altså, jeg vil sige, jeg er kunstnerisk aktivistisk. Men det har meget at gøre med, at jeg har også fundet mit sprog igennem kunsten. Det er det, jeg kan. Jeg kan skabe nogle sammenhænge, jeg kan skabe nogle billeder, jeg kan skabe nogle følelser ved de billeder, de sammenhænge, billedkunstneriske sammenhænge, jeg skaber, som jeg ikke ville kunne gøre på andre måder. Jeg vil ikke kunne sige det med ord. Det er der mange andre, der kan. Jeg kan gøre det med billeder. Ja, jeg tror, det er fint. Altså, der er stadig et stort stykke. Der er stadig et stort stykke. Måske skal vi lige tage en gang. Så jeg er i gang med at lave et nyt værk, som består af fortrinsvis kul. Og det er sådan en kæmpe stencil af et portræt af en brasiliansk kvinde. En slavegjort kvinde, som hedder Anastasia. Det er sådan et meget ikonisk billede af hende. Hun blev dømt til at gå med en maske. Hun blev tvunget til at gå med hele tiden. Så hun ikke kunne bruge sin mund selvfølgelig, så hun ikke kunne bruge den som våben. Og det er et billede, jeg faktisk har brugt før, som jeg har brugt i en anden sammenhæng, men jeg har aldrig lavet det som et kæmpestort en kultegning. Så det er det, jeg er i gang med nu, og så har vi så haft en kæmpestor stencil, som vi har fået skabt til lejligheden. Og nu er jeg så ved at fylde hullerne ud, så det bliver sådan en negativ af det billede, vi ser her, vi så kommer til at se i udstillingen. Så Anastasia er et billede på en slavegjort kvinde, som har gjort oprør.
som er blevet straffet for det. Så hun ligesom står for både oprøret, men hun står også for den drama og det, den undertrykkende kraft, som det koloniale system bærer i sig, og som har især overfor sorte kroppe, brune kroppe. Jeg har arbejdet med kul før i et ældre værk, som er sådan en performance, hvor jeg ligesom bruger kullet til at male et billede med, hvor jeg pisker et billede, hvor jeg dypper pisken ned i sådan et knust kul. Her har vi også knust kul. Samtidig så har jeg, så har jeg planer om at lave en installation herovre ved siden af, som består af en hel masse videoklip fra YouTube med oprør i forskellige sammenhænge, i forskellige byer og kontinenter, hvor der er rigtig meget, der brænder. Det er jo tit det, man tyr til, når man er i gang med at gøre oprør. Sætter man et eller andet i brand. Og så derfor kommer det til at være sådan en sammenhæng mellem, ja, alle værkerne herinde faktisk, men mellem de brændende ting i, det, i den installation ved siden af, og så kan man sige, så ligesom efterladenskaberne er her og danner det her billede af Anastasia. Min kunst handler jo om netop samfundsstruktur og systemer, som jeg prøver at belyse og bore i og undersøge og så videre. Og meget af det opstår jo af situationer, som sker i samfundet. Blandt andet det værk, der hedder COIL, The Senses Ways of Knowing. Værket COIL handler om overlevelsesstrategier. Den store video, som man ser, er en video, hvor man ser en sort kvinde blive flettet af sin mor. Hår er en vigtig faktor, og den spiller en vigtig rolle inden for den afrikanske diaspora. Det bliver både brugt politisk, det bliver brugt som overlevelsesstrategi, og det bliver brugt til at kommunikere med. I den her video handler det om, at man kommunikerer hemmelige signaler, hemmelige beskeder igennem hår. Samtidig så ser vi nogle mobiltelefoner, vi ser 16 mobiltelefoner, der alle sammen har klip fra oprør inden for den afrikanske diaspora. Oprør på gader og forskellige steder. Vi står foran den her skulptur, som hedder Solitude, som er en skulptur, der hylder en slavegjort afrikansk kvinde fra Guadeloupe i Karibien, som er under fransk styre, og det er det faktisk stadigvæk. Den her skulptur blev rejst i 2022, så det var kun lige et par år siden. Altså i 2018, der skabte jeg jo sammen med Lavon Bell fra det tidligere dansk Vestindien, St. Croix, en skulptur, der hedder I Am Queen Mary, som står på kajen nede foran den kongelige afstøbningssamling i det hus, der blev bygget som Vestindisk Pakhus. Og det er en skulptur, som repræsenterer en lignende historie som Solitude i forhold til oprør. Det er den repræsenterer en kvinde, der hedder Mary Thomas, som også blev kaldt Queen Mary, som var leder af Fireburn-oprøret på St. Croix i 1878. Det betyder ret meget, at man har sådan en skulpturpark, altså sådan samlet, som her i Paris. Det er jo et kæmpe statement på en måde, at man ligesom anerkender sin historie, sin kolonihistorie, hvad den har betydet og hvad den stadigvæk betyder. Det er et sted, hvor folk kan gå hen, ligesom at finde både historisk viden, oplysning, måske sorgbearbejde. Altså det betyder bare rigtig meget, at man har et sted, som gør de her ting på alle mulige måder for alle mulige mennesker, og det betyder noget forskelligt for forskellige mennesker. Dem, der har været undertrykt, kan bruge det på en måde. Dem, der har været undertrykkere, kan bruge det på en anden måde. Så det er ret vigtigt, at man ligesom har de her områder og nedslag. Altså, jeg ser, at flere og flere europæiske nationer er begyndt at forholde sig til deres koloniale fortid, og også en lille smule i forhold til den måde, det har indflydelse på samtiden. Fordi der begynder at være flere og flere opgør med den her fortid, og hvordan den ligesom er struktureret i dag. Der er flere og flere folk, der kræver deres selvstændighed, for eksempel ligesom lige nu. Vi står midt i brandpunkt lige nu, hvor Kanak-folket i Stillehavet kræver selvstændighed fra Frankrig. And actually, the Kanaky name as a French colony is Nouvelle-Calédonie. Oh. So they also fight to get back their name because the people they call themselves Kanak. So it's a Kanaky island, but
friends named it Nouvelle Calédonie. Oh, that's... So that's also another fight that is it really want to work on. That's one of the colonial... Sorry to interrupt you, but that's one of the colonial methods to colonize and to erase all the indigenous culture, names and language is really one of the most brutal ways of colonizing. I mean, that's the way that they did. I mean, Europeans, they took away everything. People are just, you know, protesting for something that just happened right now, but it actually has a long, deep history, and you need to understand that history to understand the issues of today. Udstillingens titel er Crossing Waters, Ripples of Tomorrow. Crossing Waters betyder simpelthen, altså man krydser havene, altså Atlanterhavet, men bare havet generelt, og relaterer sig til, eller peger på hele det her koloniale system, som jo er et verdensomspændende system, som betyder rigtig mange forskellige crossovers i forhold til kontinenter og befolkninger og kulturer og så videre. Ripples of Tomorrow betyder ligesom de her bølger af, eller ekkoer af i morgen. Så man forestiller sig havet, som ligesom har de her krusninger, som folder sig ud og ja, bliver til sådan nogle fremtidige håb af i morgen, eller fremtidige håb. Og håb om en bedre tid måske. Håb om nye agendaer. Håb om, at vi finder en anden måde at være i verden på, end den vi har lige nu. Hele udstillingen er skabt som en total installation, hvor vi simpelthen har beklædt gulvene med de her safety blankets, som man bruger i katastrofesituationer, især i Middelhavet, med alle de her immigranter, der forsøger at komme til Europa, og som er en direkte forbindelse til det koloniale projekt, som er det, jeg arbejder med, og som er der, vi ser et link fra historien og frem til i dag. Så i den her installation har jeg ligesom forsøgt at skabe en cyklus, som består af jord, af vand, af ild, af kul, af død, af genopstandelse, en masse store emner, som jeg synes, der er på spil i vores liv og i den verden, vi lever i. Diasporic Frequencies er en video, som jeg for nyligt har lavet i en lade i Danmark, hvor jeg har nogle rigtig lange flætninger, som er forbundet til laden. Og mens jeg er forbundet til laden, skaber jeg en performance, samtidig med at man hører et soundtrack, som er fra Audre Lordes digt At the End of Each Other's Battles. Den koreografi, jeg laver, er skabt af en halvsøster, jeg har, som bor på den anden side af Atlanten. Og hun er koreograf, professor i koreografi og dans. Og vi har simpelthen skabt det her værk sammen som en måde at lære hinanden at kende på. Og som en måde at skabe fokus på det fællesskab, der også er inden for den afrikanske diaspora, især imellem kvinder, sorte kvinder. Værket handler om den afrikanske diaspora. Det handler om den tilknytning, vi har, men også selvfølgelig den distance, vi har mellem hinanden. Det handler både om destruktionen, som opstår af det koloniale projekt, og så handler det om det sammenhold, der er i forhold til diasporaen, men også i forhold til naturen. Altså, der er helt sikkert et momentum lige nu i forhold til de her tematikker, og i forhold til at opføre skulpturer, som repræsenterer, eller som repræsenterer kolonihistorien og dem, der kæmpede imod. Man kan sige, der skete rigtig meget i 2020, efter det forfærdelige drab på George Floyd og alle de protester, der var worldwide. Der skete rigtig meget i forhold til et gennembrud i forståelsen af koloni og racistiske systemer og sådan nogle ting. Så det hele er et kæmpestort, komplekst system, som ligesom er lagt ned over vores samfund. Og det er det, min kunst prøver at undersøge. Det er en måde at forstå min egen plads i verden på. Det er også en måde at forstå, hvorfor vores samfund ser ud, som det gør. It's interesting that you have the ability to say whatever you want. And some people will listen to you, but the politicians might not.
What I like on my side is that we meet and it's a way to make community and to discuss what matters. I feel so good. And you know, things will happen, things will grow, and it's, maybe it starts here and then it kind of, you know, spreads out like in the community or in the society and all of that. So it's like really, that's a goal. That's all our goal. Jeg får rigtig mange reaktioner fra folk. Både folk, der bliver provokeret over min kunst. Der er også folk, der virkelig får en ny erfaring via min kunst, som kommer til mig og siger, Gud, det vidste jeg ikke. Eller, nej, det er jo det. Altså, jeg har oplevet flere gange nu, at folk efter for eksempel George Floyd oprøret, hvor folk kommer og siger til mig, Gud, jamen, det er jo det, dit kunst handler om. Hvor jeg sådan, ja, det er lige præcis det, mit kunst handler om. Og det er også vildt at se, at der på den måde har været en global bevægelse, ligesom der er en global bevægelse i gang nu i forhold til Gaza. Og jeg ser også min kunst tale rigtig meget ind i de problematikker, der foregår der. Og også i forhold til Kanak for eksempel. Det er jo de der strukturer, som ligger som et net ned over vores samfund. Og ikke kun i Danmark, og ikke kun i Frankrig, men over det hele, især i Vesten, og også de steder, som Vesten har koloniseret. Så det er jo et globalt spørgsmål, eller globale spørgsmål, jeg sætter fokus på. Bienvenue, nous sommes du Danemark, et nouvelle exposition de Jeanette Ehlers, et c'est une coopération avec le musée de Randers, au Jeu de l'Anne du Danemark. In almost all of our neighboring countries, as well as in France and Denmark, the post-colonial discussion is present. Congratulations with the show and have a great evening. Thank you. Thank you. Selvfølgelig kan det være hårdt. Det kan være hårdt altid at skulle være i, hvad hedder det, kamp. Mode. Men jeg bruger så forskellige måder. Nogle gange er jeg ret konfronterende i min udtryk, i mit sprog. Andre gange er jeg mere poetisk. Men det hele kommer fra en eller anden form for opgør og oprør mod et system, som jeg føler er, ikke kun noget jeg føler, men som er undertrykkende. Og det er det, der er, det, der er min drivkraft. Men der er også masser af både sårbarhed, glæde, skønhed, kærlighed, alle mulige ting i alt det her arbejde, jeg laver.